Jeg spiller fodbold. Nej, jeg vil ikke, men mine venner vil. Så jeg løber lige hen til Tobias. Det er en ny en, vi har med. Det er lidt svært at filme det hele, men det er fint nok. Og det er pænt lyst, synes jeg. Så ja, jeg håber, det bliver en fin video. Victor vil bare lige skyde på skud. Fancy. Selvom jeg ikke lige fik det med. Ja. Godt, Victor. Det er fint. Når jeg stopper lige videoen. Vi kører lidt længere. Vi kører lige til et skud mere. Og han står strækket ude, der jeg kan se. Det var lige min højttaler, kommer her. Så, nu stopper vi lige. Kan I sige, vi ses? Vi tager en video lige efter. Kan I sige, vi ses, Tobias? Vi ses. Og dig, Victor? Ses. Og selvfølgelig mig. Ses. Ses.